Hej med jer, og velkommen til en lille video om, hvordan man bruger Infomedia. Og det første, vi skal være klar på, det er at finde Infomedia. Og det er faktisk lidt vigtigt, at man går ind den rigtige vej. Og den rigtige vej er gennem den her side, som officielt hedder skoda.emu.dk, og så Infomedia. Den nemmeste måde at finde den på, det er faktisk ved at egentlig bare søge på Infomedia og EMU. Så kommer den her side frem. Når man har fundet den her side, så kan man scrolle ned, og så logge på Infomedia hernede. Så ser siden sådan her ud. Og hvad kan vi så bruge den her side til? Der er nogle forskellige ting, man skal lægge mærke til. Dels hvad det er for nogle kilder, man arbejder med. De er vist her. Så er der noget med perioden. Man kan enten vælge en fra- og til-periode, eller man kan vælge en anden periode, f.eks. det er 6 måneder eller 12 måneder, afhængig af hvad der er relevant for ens emne. Og så kan man vælge forskellige søgeord. Nu har vi om normalitet, og et emne kunne for eksempel være homoseksualitet, eller måske bare seksualitet bredere. Og det kan vi sætte ind i for eksempel normalitet. Men inden vi søger på dette, så er det jo vigtigt, at vi lige får sat vores periode. Lige nu har vi en periode, der hedder 1. august 2014 til 31. august 2014. Og det er måske ikke helt den periode, vi gerne vil have. Måske vil vi hellere bare søge på artikler de sidste 2 år. Det er en meget god udgangspunkt for at finde noget aktuelt om det her spørgsmål. Så kan I se, at den periode ændrer sig her. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal overveje, at vi lige nu har valgt 2.220 kilder. Og det er sådan en god blanding af landsdækkende dagblade, regionale dagblade, der er mange lokale ugeaviser, fagblade, alle mulige mærkelige ting. Og det er vi slet ikke interesseret i. Vi er kun interesseret i landsdækkende dagblade i udgangspunktet. Så vi kan gøre det, at vi fravælger alle kilder. Så har vi valgt 0 ud af de rigtig mange mulige. Og herfra kan vi så vælge til dem, vi har lyst til. Normalt så dem, I kan tage som udgangspunkt for at være relevante, det vil være sådan som Berlingske, Børsen, Information, Jyllandsposten, Kristeligt Dagblad, Politikken og Weekendavisen. Det er sådan de store dagblade. Grunden til, at sådan noget som BT Ekstrabladet ikke er med, det er en lidt anden tilgang. Og der vil det være nogle lidt andre slags artikler, man finder der. Så der skal man overveje, om man har lyst til at tage dem med. Det kan man godt gøre, hvis man vil. Godt, så vi har valgt vores kilder, vi har valgt vores periode, vi har valgt vores søgeord. Så er der kun tilbage, at vi prøver at søge og ser, hvad vi finder frem til. Så går vi lige ned her. Det ligger lidt godt stykke ned. Så tænker den og finder en hel masse forskellige. Lige nu kan vi sige, vi har fundet en hel del. Vi kan faktisk se herude, at vi har fundet 2.303 mulige artikler. Og det er jo utrolig mange. Det gode er, at den er sorteret dem efter relevans, så vi kan egentlig starte oppefra og ned, og så er der en god chance for, at dem vi finder først er de mest relevante. For eksempel en kronik her, befri bøsserne. Det er så en kronik, så det er et holdningsindlæg og ikke en artikel. Det skal vi selvfølgelig være opmærksom på. Så der står noget forskelligt her. Forfølgelse, chikane, eksklusion og vold, det er, når bøsser lider under, naturens orden bliver gidsel, og normaliteten misbrugt, når intolerancen skal retfærdiggøres.
Nu må vi stå sammen og bekæmpe hadet. Vi har brug for frihed, forskellighed og forståelse. Så det virker i hvert fald relevant i forhold til et indlæg i den her debat. Så kan vi vælge at gemme den, hvis vi har lyst til det. Det kan man gøre ved, at man printer den som en pdf-fil. Så kan vi gemme den, hvor vi nu har lyst til det. Alternativt, nu kommer vi til at lukke den her. Alternativt kan man kopiere al teksten. Den er rimelig lang. Det er en kronik i Politiken, de er ret lange. Kopiere teksten. Ctrl-C, eller hvis jeg bruger Mac, er det noget lidt andet. Kopiere det over i et Word-dokument. Og så kan man sagtens gøre det. Man kan også finde den originale artikel. Vi trykker her. Så kommer den frem her. Så man går ned, så starter den der. Befri bøsserne. Og så fortsætter den så på side 2. Som kommer her. Så fortsætter den så hernede. Så hvis man foretrækker det, hvis der for eksempel er et billede, man synes er relevant, så kan man jo vælge den her løsning. Hvis vi nu havde valgt nogle søgeord heroppe, som vi ikke fandt noget særlig relevant med. Hvis for eksempel havde måske skrevet lidt for mange. Seksualitet, normalitet, Danmark, retfærdighed, tolerance. Lad os se, hvad der sker så. Nu er vi kommet frem til utrolig mange, og det betyder nok, at den har søgt på alle de her ord hver for sig, og så fundet nogle, hvor de indgår. Vi kan sige her, den her relative score, den handler om, hvor relevant det er. 75%, det vil sige, at 75% relevant. Det er sådan set okay. Det vil sige, at han nok har brugt en god del af de her ord. Og så videre 71%, 68, 64 og så videre, så går det nedad. Hvis jeg så også har skrevet, hvad ved jeg, Carey, som ikke har noget med det her at gøre, så kan man se, så falder den her relativ score. Det vil sige, den har nok søgt på alt det med igen, fundet ud af Mariah Carey, det indgik ikke der, så den er faldet, men det er stadig den samme kronik, Befri bøsserne, det er stadig den, der er mest relevant, fordi den passer overhovedet ikke ind, så det ændrer ikke så meget ved det. Ja, alt det her med, hvad for nogle søger der er gode og dårlige, det kunne man snakke lang tid om, så det vil lade være med lige her, men det er noget, man langt hen ad vejen også er noget, man skal lære undervejs. Men Infomedia, det er et rigtig godt redskab til at arbejde i samfundsfag, og det er godt at kunne, især også i forhold til sine skriftlige opgaver, at man lige kan finde nogle artikler og underbygge sine argumenter. Så værsgo, det var en introduktion.